Vi har tidligere set nærmere på, hvordan mikrofonerne på den nye Evolve 3-serie fra Jabra klarede sig i lidt usædvanlige omgivelser. Det opdaterede design uden en mikrofonarm kan gøre nogen skeptiske, men vi dykker endnu en gang ned i Evolve 3-serien og ser, om det gør en forskel. Hej, jeg hedder Kenneth, og i dag er jeg endnu en gang klar til at kigge lidt nærmere på Evolve 3-serien her fra danske Jabra. Udover at være både lettere og mere kompakt end tidligere, så er en af de store designopdateringer med Evolve 3-serien, at Jabra nu er skiftet til et design uden en mikrofonarm. Og det er selvfølgelig en af de ting, der er med til at bringe størrelser og vægt ned, men det giver altså også et mere strømlignet og diskret design. Men Jabra lover altså, at det ikke går ud over lydkvaliteten i vores opkald. Og i dag tester jeg det for at se, om Jabra kommer i mål med de løfter. Og den første test står allerede her på bordet foran mig i form af de her 2 højttalere på bordet. Og via dem så vil jeg lige om lidt afspille lyd, der simulerer støjende omgivelser som et åbent kontor eller en travl banegård. Og det er begge 2 steder, som rigtig mange af jer sandsynligvis har været, når vi har været nødt til at tage et hurtigt opkald, eller måske endda deltage i et møde. Så er jeg skiftet over, og I hører nu lyden via Jabra Evolve 385 headsetet, som jeg har på her, og lyden bliver optaget ned på min telefon, som ligger lige her ved siden af mig, ligesom alle de andre tests, vi har lavet. Og lige nu afspiller højttalerne på bordet her foran mig lyden af et travlt åbent kontor, og forhåbentlig så kan I stadigvæk høre mig klart og tydeligt, uden at støjen for de 2 højttalere her trænger alt for meget igennem. Jeg kan lige prøve at skifte over til lyden direkte fra mit kamera, uden nogen ekstern mikrofon. Det andet for at give et indtryk af støjniveauet omkring mig. Og her skifter jeg tilbage til lyden igen via Jabra Evolve 385 headsetet, så vi igen kan høre forskellen. Og nu er jeg skiftet over til lyden af en travl banegård, men det kunne lige så godt være en lufthavn eller et andet offentligt sted med rigtig mange mennesker. Og setupet er helt som før. I hører lyden via Evolve 385 headsetet optaget ned på min telefon her. Og jeg skifter endnu en gang over til en lyd fra kameraet for at vise, hvordan støjniveauet er omkring her. Og nu er jeg tilbage til lyden igen via Evolve 385. Jeg har en test mere, men det kræver, at jeg tager ud af huset, så lad os lige pakke sammen og så tage på en lille udflugt. Så er jeg kommet ud i bilen, og som de andre tests, vi har lavet på Evolve 3 mikrofonerne her, så hører I nu lyden optaget direkte via Evolve 385 headsetet, som jeg har på her, optaget over på min telefon, som er med i bilen her sammen med mig. Jeg kører ca. 80 km/t, landevejshastigheder, og hvis jeg lige springer over til lyden direkte fra kameraet her, så kan I forhåbentlig høre, at der er et forskel imellem den lyd og så den lyd, som vi får via Evolve 385 headsetet her. Jeg kan da lige prøve at rulle vinduerne lidt ned her, så vi også får nogle vindstøj i kabinen for at illustrere, hvor godt mikrofonerne kan klare det. Jeg springer tilbage til Evolve 385 nu, og forhåbentlig så kan I stadigvæk høre klart og tydeligt, hvad det er, jeg siger, på trods af de nu ret larmende omgivelser omkring mig. Så er jeg tilbage i studiet igen og er skiftet over til vores normale lydopsætning. I dag har jeg testet Evolve 385-sættet her under forhold, som rigtig mange af os sikkert let vil kunne komme ud for i løbet af en arbejdsuge. Opkald eller møder under ikke helt optimale forhold, som det åbne kontor eller bilen, er lige præcis omgivelser, som Jabra har designet deres Evolve 3-serie til. Og jeg synes altså på rigtig fin vis, at dagens praktiske test her viser, at Evolve 3-serien ikke mister noget på lydkvaliteten, selv i det nye, lette, strømlignende design uden en mikrofonarm. Og hvis I vil vide mere om den nye Jabra Evolve 3-serie her, eller måske endda teste den selv, så står vores kompetente team klar til at hjælpe jer med det, eller nogle af de mange andre løsninger, vi tilbyder inden for headsets, IT-tilbehør eller AV-løsninger. Vi ser frem til at høre fra jer.